Mit navn er Torben, og jeg har ejet og drevet Vesterløn Camping siden 2003 sammen med min kæreste Lone. Vi har de sidste 19 år forsøgt at skabe et trygt feriested, hvor både vores børnefamilie og seniorer kan finde ro og nærvær med hinanden. Vi har både den naturskønne vandrerute Istidsruten og den fredede Vesterløn Strand beliggende kun et stenkast herfra. Derfor har vi også brugt kræfter på at skabe nye overnatningsmuligheder til vores gæster, som specielt søger aktive outdoor-oplevelser. Jeg hedder Nana. Jeg har været på Vesterløn Campingplads siden marts 2022. Vi har gæster, der er kommet her igennem mange år. Og når jeg planlægger menuen, prøver jeg at have respekt for campingtraditioner og samtidig bringe noget nyt ind, der ligesom hæver standarden for, hvad campingmad også kan være. My name is Benson. I'm here around 1 year, and the most important thing for me is try to make happy the people with my food.